Jo, alle sammen, damer her, og i dag så er det den 10. december, og en fra YouTube af, Super Pinky Kitty, hun lagde den her ud på Facebook, hvor hun sagde, at hey, tjek derud, Spilleministeriet kommer på YouTube, og at Brian from Denmark er på YouTube. Vi kan se der. Og det, som jeg tænker over, det er, at de snakker omkring, hvordan man kan tjene penge på, studerende vil tjene penge, deres penge på YouTube, og jeg tænker, selvfølgelig kan man tjene penge på YouTube, men det er ikke nok til at kunne leve på det. Som I også nok kender til Spilministeriet, så er det, at de er flere personer, og de er virkelig intenst og professionelt, altså på højere niveau end Pixel TV, kan levere noget kvalitet, kvalitetsunderholdningsanmeldelser af spil. Så folk, som ligesom er sådan nogle halvdudes, som tænker, hey, lad os lave Let's Play eller andet spil, Det går ikke at tjene penge på den måde der, fordi alle sammen laver det, og det er ikke interessant. Hvis du gerne vil tjene penge på noget, som er virkelig awesome, og som du virkelig har lyst til, så skal du også gøre det virkelig, virkelig professionelt. Og jeg gør det ikke professionelt, jeg gør det amatøragtigt, men det er også 100% amatør, og jeg vil ikke tjene penge på YouTube, fordi det er, for mig, det giver, hvis jeg skal tjene penge på YouTube, så ender det med, at jeg skal have en eller anden form for begrænsning for mig selv, og jeg ikke får den frihed, jeg gerne vil have. Selvfølgelig, jeg kunne stadig fortsætte med at lave almindelige vlogs, men det er jo ikke interessant. Altså, vi kan se, hvor mange views jeg har. Jeg har nogle views overhovedet, selv på min anden kanal på Commentatorboy. Det er jo ikke så mange views, og der er ikke engang så mange subscribers. Men det er også fint nok på sin vis, for det jeg gerne vil have, det er at inspirere folk til at gøre sig selv bedre, og gøre det, de er bedst til, og gøre det godt. Og det er det præcis, hvad Spilministeriet netop kan vise ved folket. Og det er sådan det, jeg tænker på, at man tjener penge på YouTube, hvis man gerne vil gøre det. Og altså et godt eksempel, det er også netop Robin Kaya, som også laver nørdede videoer, og som tror jeg tjener penge på YouTube sådan på normal vis, men jeg tror ikke, han overlever på det. Det skal man ikke regne med. Så det var sådan den tankegang, jeg havde. Og man kan se Brian fra Danmark, rigtig nice dude. Og det sjove faktisk, at jeg også selv kommer fra Skive af, og jeg kan huske den gang, hvor Brian fra Danmark, han lavede videoer, der vidste jeg faktisk ikke, han kom fra Skive, og jeg var også fra Skive af, og det var sjovt, at hvis jeg og ham, vi mødtes med hinanden den gang, men nu laver han bare Let's Play videoer, ligesom alle de andre, og det er ikke interessant mere for mig. Den gang, så lavede han virkelig fed rap video, han lavede virkelig fed videologs, og jeg kan huske at lave en shout til ham den gang, som hed Brianovic, og desværre så har han gået, og men på sin vis er det fint nok. Jeg tror, han har udviklet sig virkelig meget siden sidst, og man kan se, at han er blevet professionel, helt klart. Altså, professionel end før i hvert fald. Han er blevet bedre end før i hvert fald. Jeg ved ikke, om han vil kalde sig selv professionel, men stadigvæk stor respekt til ham. Og også især Spilministeriet for, at de har opnået så meget siden sidst. Så. Og her sidder jeg, almindelig YouTuber, og bare lave videologs for folk, som forhåbentlig kan bruge det her til noget. Men i hvert fald, den til siden, nu til rapporten, statusrapporten af projektet. Det, som vi har lavet i dag, det er faktisk rigtig meget. Vi har prøvet igen at lave mere i programmet, hvor vi prøver at korrigere for det, man hedder, på mobilens bevægelser. Og det er faktisk blevet lidt bedre. Vi er faktisk blevet rimelig gode til det. Jeg må indrømme, at det var lidt svært. Og jeg må indrømme, at det tog virkelig mange anstrengelser for især mine kammerater at gå igennem det her, og det var virkelig bøvlet. Men vi løste det, og jeg prøvede det af, og det virker til dels nogenlunde omkring cirka den stil, der er den dur. Men i hvert fald, round the corner, vi bliver færdige snart, og det er lige om hjørnet, at vi bliver færdige med det her rapport og projekt, så vi kan endelig gå i gang med at studere til eksamen. Apropos eksamen, selvfølgelig så bliver det jo noget, man selv skal gøre. Forhåbentlig så kan jeg få nogle af mine kammerater til at ligesom være sammen med mig, så vi kan øve sammen. Men i hvert fald, det kommer til at blive ekstremt hårdt, men jeg håber virkelig, at jeg kan forstå det her stof, eller jeg kan bare bestå det her stof, så jeg kan også gå i gang med at lave bacheloruddannelsen. Og det var sådan set det, jeg havde. Og jeg regner faktisk med også at tage... Jeg regner også med, hvad hedder det? At reparere min cykel, fordi af en eller anden grund, så er det, at den er punkteret,
Men jeg tror, det er det sted, hvor den er lappet sammen, den er punkteret, fordi jeg kan lave den ordentligt. Men alligevel, den er sådan halvlappet umiddelbart, fordi at den bliver ikke fuldstændig flad. Men det bliver sådan halvflad. Og hvis jeg pumper den op, fuld styrke, altså bare fuld pumpet op, så er det, at den ligesom bliver halv pumpet op agtigt bagefter. Så det er sådan lidt, hvad skal man gøre der? Men det tjekker jeg på et senere tidspunkt. Så. Og en anden ting, jeg kom i tanke om, det var, at nu, eller hvis I kan huske den konkurrence, der jeg snakkede om for 2 dage siden eller sådan noget, det var det, at jeg har fået mail tilbage omkring en hel liste, jeg kan få, og det var sindssygt, at man kunne få så mange ting der. Eller selvfølgelig kan jeg jo kun vælge en af de ting, der er på listen, men det var rigtig mange ting, man kunne vælge ind med. Og det er jo sådan nogle udgåede ting her i Danmark, som også er rigtig dyre. Og al respekt til Athene også. Jeg synes, I burde tjekke om ud, hvis jeg ikke har gjort det. Athene Wins, eller Athene Live. I kan prøve at google det, og prøve at donere, fordi det har jeg nemlig gjort, og det er mega nice, at dem ligesom gør noget for communityet. Så ja, det var sådan set det. Og jeg håber, I kunne lide den her video, og vi ses til næste gang. Puh!